adoptionspris. Er der nogen, der har hørt om adoptionspris? Jeg har en dokumentar om en dansk far, der gerne vil være mor og far. Vis på TV2 optagelser, der virkelig svært at tro. Jeg selv adoptiv barn, så prøv at stå i mine sko. Vi er mange, der kan relatere og føle sig net i at tælle. Jeg ser Rupa, Marcio, Gert og Henriette. En splittet familie, en situation, der ikke er den lette. Jeg synes bare det stærkt, at de tør komme ud med det. Det hele skulle jo bare handle om mor og far og børn, man endte med en uretfærdig kamp og tårer bag døren for søren. Det er aldrig børnenes skyld, det er aldrig børnenes skyld. Denne gang er det heller ikke forældrenes skyld. Det er ikke altid vi selv kan styre, hvordan vi reagerer. Den måde vi så det på er rigtig og kritiserer. Husk under 60 minutters dokumentar lægger der mere. Det filmet over en lang periode og følelserne er svære at placere. Begge troede de var klar til at adoptere. Det var de også, men Marcius følelser er svært ved at acceptere. Her er ingen i det, men bare et par der blev dårligt guidet om hvordan man skal håndtere adoptiv arbejdet. Virkeligheden er det den adopt, som der har fejlet. De danske psykologer er åbenbart heller ikke egnet. Det er adoptionspris. Ja, jeg så dokumentaren og var mildest talt lammet. Først tænkte jeg, fuck systemet som lår i hovedet og røv. Der sidder to forældre, som overhovedet ikke har det sjovt. Nede i Etiopien, så måtte jeg afkald på deres to små. Nu er de ulykkelige, og der er ingen, som de kan stole på. Det eneste, de ønskede, var at råbe, at Marcio skulle have et bedre liv. Fordi lægerne havde konstateret dem sygdom, HIV, stakkels biologiske forældre. Ingen penge, ingen hjælp til deres børn, som de savner og elsker. Selv er jeg blevet ældre og holder kvarteret tæt. Men tit tænker jeg, hvorfor blev jeg adopteret væk fra Colombia, hvor en kvinde fødte mig på et lille hospital. Hun gav mig videre, så jeg kunne bo hos en anden. Hvorfor hverdagen var ikke god og normal? Uden nogen kapital kan det være svært at betale. Fattigdom gør mig gal, men jeg bor i DK. Ja, det ydernes land, der stod jeg ude blev på. Christian M. Carsten står der nu i mit register. Typen ligesom mine forældre, der kun har kærlighed i sig. Det er adoptionens pris. Mor og far, I har hjulpet mig ud af fattigdomslidelser. Tak for alt og for den kærlighed, I har givet mig. Vores hudfarve er ikke ens, men der er intet i det. Vi fungerer som en familie, det synes jeg er det unikke. Plus I har givet mig en søster fra samme land som mig selv. For hende vil jeg gå igennem ild og vand og slå ihjel. Ryggen Adriana, Kim Jonas Montana vil altid tage sig af dig. Du passer på mig, jeg passer dig, skatter. Kærligheden til min familie er der ingen, der kan rokke. Det er dem, der giver mig styrken til at kan holde mig oppe. I giver mig vinger og glorie. Adoptionspris er ikke kun negativt, man kan også bære en vinderhistorie. Jeg husker første gang, jeg så min søster. Det var store ord, der var hun lille og sød. Og jeg skulle være storebror. Jeg folder mine hænder og takker de højere magter. For det er dansk. Min søster og jeg nu snakker. Katrine Kjær ramte os alle med prisen for adoptionen. Jeg tror det er en vigtig besked for hele nationen. Vi skal passe på, vi ikke ryster posen og skaber had til dem der står i situationen. Heller had bagmænd af organisationen. Adoption skal være godt for alle, det skal være visionen. Så lad os tage på mission og gøre det bedre for de børn der er derude. Ja, yeah. Det er adoptionens pris. Christian Mauricio Carlsen.